nu tror jeg, den er der. Ja. Det kan godt være, at Torben ikke kommer med. Det er jo så også lige meget. Torben maven eller Torben? Torben. Ja. Okay. Ja. Nu tager vi også sammen med, mand. Er det ikke fedt? Jo, vi tager den der nede. Ja. Så vi kan huske, hvad vi har aftalt. Men du kommer ikke tilbage til, vi har været længe undervejs, slippe en masse baner. Nej, den springer vi så over, eller hvad? Ja, det styrer du. Vi lader dig. Hvis jeg siger snipper, så lærer jeg sådan en. Ja, det kan du også. Jamen, den siger snipper, så lærer jeg sådan en. Nej, altså fra starten af. Vi har snippet mange baner. Og så skal vi stadig, vi har lavet en del ballade. Ja. Vi har lavet en del ballade. Prøv at høre, det er nu optager vi kraftedet med at hygge os. Nej, men det er godt lige på plads. Den skal fandme være der i skabet. Så er det skabet igen der. Så er det her skrevet R. Ja. Ballade der. Jamen, det er en parentes. Det er jo, ja, man kan godt høre, hvad det er ordspil. Ja, men det er ikke så meget nærmere musik, der er i det hele, ikke? Så siger vi må... Så søg det nu! Så nogle gange, når man går på arbejde, så må man tage de musikere, man kan finde. Du må ikke kigge op i kameraet, Fred. Du er ikke på. Nej, ikke på. Samler et bag